Jo, jeg tror måske, jeg har set et billede af hende før. Inde på et eller andet. Jeg tror, jeg har set hende før. Et eller andet sted. Altså, hun ser meget venlig ud, når hun smiler og ikke har rynket øjenbryn. Og også hendes øjne. Det der sorte jakkesæt, synes du ikke også tit, man ser det? Jo, jeg ser, man ser det meget sådan, at man arbejder nogle, sådan nogle måske dyre steder. Ja. Man tjener mange lommepenge på. Hun er en god person. Hun er sød mod folk. Hun kan hjælpe folk. Det tøj, hun har på, det ser man bare tit i tv-avisen, når det er damer, der udsender og sådan noget. Det ser man bare tit. Jeg tror måske, jeg tror også, hun er tv-vært. Det kunne hun godt rigtig meget ligne, synes jeg. Ja, fordi tv-værte, de går i sådan noget jakkesæt-agtigt. Jeg synes, hun ligner en tv-vært.